Som altid, så starter vi den blide ende, nemlig med dagens kys. Og det kys, det går i dag til en fyr, som jeg er rigtig, rigtig begejstret for. Farfar, han er altså Danmarks aller dygtigste reggae- og dancehall-producer. Ingen tvivl om det. Alt dansk, der lavede den genre, det kommer fra ham. I hvert fald det, der er værd at høre på. Både Wafande og Shaka Loveless, der er han bag, og så Big Stock Røgsystem selvfølgelig. Faktisk så er han gået i gang med at producere andet album fra Big Stock. Og det er jo i sig selv et kys værd. Men han kan altså ikke sige noget om, hvornår det album det ligger klart. Til gengæld så har han smidt sit første soloudspil. Nummeret det hedder Lad mig rulle dig. Og med hans egne ord, så skulle det altså være en liderlig hyldest til kvinder. Du kan smutte ind på vores Facebook-profil lige nu og finde linket både til nummeret og videoen. Og så vil jeg bare sige, farfar, var det dejligt, du er på banen med det her. Så ved jeg, at det nok skal blive sommer. Tusind tak, du får dagens kys for det.